I believe I can fly. Oh shit, jeg hoppede ned i det. For satan. Had you right in the face, you know, with my arrow, you know. I shoot my arrows in the air sometimes, singing air, kør den intro. Hvad fanden sker der for døren der? Og vi skal ned og tjekke farmen. 2 sekunder. Det buggede lige. Og farmen er bare perfekt lige nu. Eller har du nogle gode æbler? Sådan at de lige er kommet fra træet. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg har haft sådan en rådden æble. Opbil, dun. Can we fast forward to go down on you? Come on, love, you gotta love me. Ej, lad være med at synge. Det var sådan en sang, jeg har fået lige i mit ansigt. Du fik den lige i dit ansigt. Den sagde, har jeg så sagde, my god. Har vi ikke noget bonermel? Der er tæt på, at jeg ramte jorden. Er det ikke et sejt træ, jeg har lavet? Forsøg. Hvorfor bokker det? Kom, er du klar? Jeg er klar til fest og farver. Er du seriøst klar? Er det ikke et fedt træ? Hvor? Awesomeness! Jeg er god til det med træer. Du skal lade være, du skal ikke hugge det! Nå. Sæt det tilbage. Sætter træet tilbage på dens rette plads. Nu skal du bare sige noget sejt her. Nu skal jeg lige have sådan en big fest her. Vent om. Kom ind. Jeg kigger dig. Gå nu væk. Okay. Men hvis du kigger, gør jeg bliver fucking sur på dig. Okay, undskyld. Jeg går op i huset så. Og kigger. Hvor gør jeg? Ej. Hey, hvor er din seng henne? Den har jeg taget hernede. Hvorfor? Fordi jeg havde lyst. Vil du ikke bo sammen med mig mere? Nu kommer jeg... Wow.
Fucking shit. Gå nu væk. Det er så meget grief. Jeg melder dig til Pjorn og Dildi. Nå, det gør du, hva'? Jeg bliver sygt meget, psyko meget griefet. Jeg ved godt, det er sådan her. Tror jeg. Op i røven med det. Og lad være med at spam. Jeg spammer heller ikke. Jeg skriver bare de samme ting mange gange. Der er kun 2 inde på MC server. Hvem fanden er MC? Danske MC. Nå. Så Hallo, hvorfor fjerner du aldrig det ild der? Jeg går ud og fælder noget træ. snipe. Var det lige dig, der eller var det et stjerneskud? Det var mig, der kom til at skyde. Hvorfor fik du min pil? Så vil jeg gerne have den igen. Jeg har ikke fået nogen pil. Det fløj bare lige forbi mig. Hvorfor fanden flyver jeg hele tiden ned herfra? Fordi din Minecraft-ven siger, nej! Og så, ja, you know the rest, ikke? Jeg fik jo nyt tilbage. Jaha. Jeg bliver humpet. Det kan jeg godt høre. Det er bitch, det er bitch. Okay, nu får jeg en pil. Pil, kom tilbage til mig. Jeg elsker kun dig. Please, lad være med den. Åh, for helvede. Bøssesvin. Au, for fucker helvede.
Prøv lige at fikse det. En jockey. Prøv nok, den hedder, jeg ved det ikke. Den jockey. Det er en gamer jockey. Prøv lige at lade være med det shout-out der. Jeg går også. Du skal ikke give shout-out. Har jeg sagt det? Ja, Undskyld. dumme svin. Jeg føler mig helt dum nu. Det er du også. Vil du have... Dalle. Hvad? Oh shit! En endermand, Skal han ændre på? som går med en græsblok lige i hans hand. Du kan godt gå væk. Gå væk med dig, siger jeg. Bader! Lyserød tidsmand! En lysrød tidsmand. Blok! Fuck jo. Okay, er du klar? 3, 2, 1, gang rape! Hvor fanden blev han af? Der! Jeg slår den jo. Der! Hvor går det? Fik du den? Ja, den Okay, vi samler enderperler. Ja, vi skal komme til igen. Ja. Det der hul, det er naturligt. Ja, den er helt naturlig. Der er ikke sket noget der. Der er ikke sket en skid. Det er et random hul. Men... Den er bare helt random. Og jeg ramte den lige i posen. Posen med løg. Løgposen. Skato. Edderkop, gider du godt? Og så står han bare sådan. Okay, nu har jeg min grafik på Fancy Pansy. Okay. Oh. So much better. Men Jeg kører faktisk med en stærkere texture pack, end jeg gjorde i sidste episode. Hvad er det for en? Det er stadig Spax. Eller Spax. Eller noget. Er det 128? Ja. Før kørte jeg med 68, tror jeg det var. Det kan jeg sgu ikke huske. Nej! Nej, hvor det var jeg falde ned! Hvor faldt du ned? Nej. Eller du skal jo også sætte... fedt, Mikkel. Du skal også sætte noget her. Ja, det ved jeg godt, men det gør vi næste gang vi får nogen. Er du bare dum, eller hvad? Det gør vi næste gang vi får nogen, dine spasser. Bare fordi at... Bare fordi du er grim. Og du lugter af pis. Fordi... Hey, hvorfor har du flyttet din seng igen? Og min render distance er på extreme. Spygo. Finny. Jeg kan ikke se så langt. Inverted mouse. What the fuck er det? Ej, ad. Nu har jeg lavet en ekstra seng. Nej, gå væk. Enderman. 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 The tree of epicness. The tree of epicness. Og det her, det skal vi så sidde og se på en halv time. Ej, det magter jeg bare ikke. Hey, der kommer en tidsmand der.
Ej, dildo. Den er rød. Nej, den er så... Den er så, hvad den hedder, grøn, men altså... Jeg drukner bare mig selv. Nej, du skal ikke drukne dig selv. Det vil jeg ikke have. Så mister jeg meget XP. Plop, plop. Og dem skulle jeg så have. Det er tissemænds savl. Det er tissepower. Okay, jeg går ned og miner. Go, go, power, tisse. Jeg kan godt lide pig. That's what she said. Nå, her har vi jo været nede, altså. Vil du med ned af mine? Vi skal snart til at runde af. Dun, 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 dun. Nu, gå væk med dig, mand. Okay, jeg skal ned, jeg skal herned. Go, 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 camping. Ispind. Kender du ikke det, når der er en ispind, der følger efter dig? Og så vender du dig om, og så siger den... Psss. go, go, epic, epic. Epic. Go, go, epic. Epic. Det er en pig. Det er en græs. Har du set den reklame der fra langt fra Las Vegas? It's not a dick. It's not a dick. Den fucking OP, den er. Det skal være vores nye intro. It's not a dick. Bare hvor vi selv siger den sådan. Jeg kommer helt ind i dit ansigt, og så siger jeg, it's not a dick. It's a creeper. Hvad er det level? Jeg har en god idé. Vi kan gøre sådan her. Se, det brænder ikke. Skide smart. Fuck! Nej, du skal ikke bruge diamond pickaxen. Det gør jeg heller ikke. Nej, hvad gør du så? Jeg bruger mit iron sphere. Der er guld. Jeg kommer også lige ind for ikke at kunne stykke op til dig. Så nu kan jeg i hvert fald ikke skubbe til dig. Der er meget guld. I love gold. It's beautiful. It's a beautiful block. It's a beautiful block if you know what I mean. Diamond. Hvad? Pickaxe. Jeg kan zoome. Jeg kigger lige herhen. Hvad? Hey Dalle. Jeg ved godt med det der. Nej, min
vi kan ikke finde ud af dernede. Vil du høre mig Ja. prøve at flytte dig? Det var godt med mit, det der mod, jeg har fået, ikke også? Så zoomede jeg derhen på vandet, ikke også? Ved du hvad der er henne ved vandet? Du gør mig helt glad. Satan. Please, ikke fuck med mig. Ja, prøv at kigge, hvad jeg fandt, Dalle, med mit seje mod. X-ray? Og det er ikke X-ray, det er Optifind. Altså, jeg kan zoome på kontrol, og så kiggede jeg over mod vandet, og så jeg det. Det er ikke smart. Nu fucker min settings igen. Er det ikke pænt? Jeg vil tage det. Det er lidt på. Og kæft, der var meget. Det var der faktisk. Jeg synes, det der vand, I går, det giver mig Det gør jeg. Det giver også meget lange kugler. Det giver mig 16 meter lange kugler. Nej, Dalle, de er jo syge hovedet. Det er farligt, det der. Det er farligt, lille skat. Hey, hvad laver du? Super farligt. Det er jo den smukke blok for helvede. What the fuck er det? Nå. Ja, se nu, Matrix. Hvorfor er der stadigvæk en blok der? Jeg kan se redstone. Ikke sådan. Ja, det kan du så se i videoen, når den bliver uploadet. Nej, Minecraft, det fucker ikke. Du skal altså snart have en ny computer. Det er Nej! lige fra ikke leve. Jeg mener... Jeg får det leve, Ja. ikke om? Det er vores ene diamond. Det der, det er altså en refleks. Det er ikke noget, jeg selv kan gøre for. At jeg skriver skråstreg spawn. Nå, men vi skal til at runde af. Vi har fundet en diamond, vi er tilfredse. LOL. Fuck. Okay, Dalle, jeg tager lige et screenshot af noget. Og så Vi har 20 diamonds. Det er rigtig meget. Det er meget. Min Minecraft er blokket. Nej! Vi skal også lave en enchant table mere. Ran out of memory igen! Vi skal også lave en enchant table mere. Skal vi ikke også? Out of memory igen! Min mobil mangler strøm. Nå, men... Minecraft ran out of memory! Så runder vi af alene! Hvordan er det med singleplayer? Out of memory! Igen! Skal vi runde af alene? Yeah. Okay. Vi skal lige gøre noget. Vi ses YouTube. Vi ses YouTube. Vi ses YouTube. Håber I spiser en rugbrødsmad med leverpostej over. Det smager så godt. Farvel! Farvel. Hvad? Nå, vi er altså ikke stoppet endnu. Kæmpe penis. Du kan fandme selv være en penis.